God aften, kære aktieinteresserede. Jeg har lige her et hurtigt tip, som jeg gerne vil dele med jer. Temaet for videoen er, at man skal lade være med at stole på det, man læser i nyhederne, men i stedet for at danne sig sin egen mening om de handler, man påtager sig. Hvis vi prøver at kigge her på to forskellige artikler, som der er blevet skrevet på Yahoo Finance her, så kan vi se, at den første den handler om Sony her. Og de beskriver Sony som, at de har nogle gode tiltag med den her PlayStation 5 debut, som de skal til at release. Men de mener samtidig også, at den er totalt overvurderet aktien. Den er alt for dyr ifølge det her specielle guru-fokusmeter, som åbenbart ved meget mere end alle os andre. Den er helt op til 40% overvurderet aktien i forhold til fair værdi, der de mener her. Så kan vi på en anden artikel herinde se, og jeg kan se her, at de er skrevet 12. november 2020, og den her den er skrevet 13. november 2020. Så jeg vil sige, den her person mener så, om det samme selskab, at den ligger meget under fair værdi, ifølge den her Peter Lynch Fair Value barometer. Og så hvad for en artikel skal man tro på? Er det for dyrt eller billigt lige nu? Og det jeg mener man bør gøre, det er at man bør gå ind på Reuters her, og så søger man simpelthen på Sony. Og når man gør det, så kommer der en liste op, hvor man kan vælge companies, og så kan man se Sony der. Og jeg går direkte over i deres regnskaber på den måde der. Så kan jeg se her under, hvis vi går på cashflow her, så har vi cash from operating activities. Den er sådan forholdsvis stabil inden for det sidste år. Jeg bruger ikke net income her, fordi den kan være rimelig manipuleret. I kan se, bare afskrivelser alene er næsten lige så højt som net income her, så derfor vil jeg klart anbefale, når man kigger på selve indkomsten, så kig på cash from operating activities her, så får I et rimelig godt billede af indtjening her. Og så vi kan se, at den er sådan forholdsvis stabil over de sidste par år her. Vi kan også se her på omsætningen, at den har også været rimelig stabil over årene. Og det undrer mig egentlig ikke. Altså Sony er et rimelig veletableret selskab, og det er ikke fordi, at de lige vil vækste med 200% næste år. Så det er en type af aktie, hvor vi godt kan forvente, at der er rimelig meget stillstand der. Altså en meget stabil drift i virkeligheden, vil jeg sige. Det er i hvert fald mit bud på det her. Og så er spørgsmålet, hvad vil man så give i price earnings for en stabil aktie som den her? Der går vi over i en ny fan her på finvis.com her. Også en af mine yndlingshjemmesider her, hvor vi virkelig kan se en masse information om op til, jeg tror det er 7.600 forskellige virksomheder. Så der kan man rigtig hurtigt få et godt overblik, og man kan også nemt screene efter aktier der. Så kan vi se, at den har en price earnings på 12,4. Og vi kan se, at price to sales, price to book ligger sådan nogenlunde i fair leje der. Så min vurdering vil umiddelbart være, at den er rimelig fair pris, den aktie. Den er ikke et røverkøb, og den er heller ikke enormt dyr, så den ligger måske omkring fair pris. Men betyder det så nødvendigvis, at jeg vil købe den? Nej, fordi jeg vil både gå efter, at jeg vil få et røverkøb ud af det, og jeg vil også have en vækstende virksomhed. Så allerede der er ligesom to kriterier, der ikke er opfyldt for køber den her. Jeg har ikke at gøre med en rigtig vækstende virksomhed. Den er sådan rimelig godt etableret, selskabet, og der er heller ikke, de er meget afhængige af deres PlayStation-indtægt, så jeg et eller andet sted. Det var helt op til 40% af forretningen, hvis nok. Og det gør også bare, at det hele kan stå og falde meget med det der PlayStation-salg.
Så allerede der, jeg har ikke med et røverkøb at gøre, og jeg har ikke med en vækstende virksomhed at gøre. Så det jeg plejer at sige, det er vækst til en fair pris. Så den her video viser et eksempel på, hvor vigtigt det er, at man selv gør sin egen analyse. Det nytter ikke noget, at man bare finder en hurtig artikel inde på Yahoo Finance, og fordi en eller anden guru-fokus har skrevet det. Som I kan se, så kan eksperterne, såkaldte guru og eksperter, kan være enormt uenige om, hvad der skal ske. Så det er vigtigt, at man selv går ind og tjekker sit regnskab, finder ud af, hvad for et produktmix har de, hvad har de i pipelinen for de næste 5 år. Er der en solid indtjening, godt cashflow, vækst, får du det til en rigtig god pris og sådan ting der. Så det kan helt klart betale sig at lave sin egen analyse, og det vil jeg helt klart anbefale til den type af investor, som gerne vil foretage sig sin egen handler i enkeltaktier. Så hvis man ikke har forstand på regnskaber, man har ikke forstand på at forstå forretningen på den måde, så er det nok ikke lige enkeltaktier, man skal hoppe ud i til at starte med. Men det var alt for den her video, og jeg håber, I kunne bruge det. God aften.